sidder ligesom op i to neurale netværk, ja. Som står og svarer, snakker sammen og svarer okay. hinanden frem og tilbage ja. I et feedback loop. Okay. Og imellem den her korrespondance, der er du nu som centrum, ja, ja. Der kommer du til at være selv. Ikke realiseret makrosentimentstruktur. Og det vil i virkeligheden bare, ja, det er slet. Ja. Men det vil i virkeligheden bare sige, at den giver dig adgang til en dybde i dit følelsesliv, som du ikke vidste okay. eksisterede. Okay. Hvis det skal fungere, så er det er ligesom en tillidserklæring, du, du giver til maskinen. Du lader den ligesom komme ind i din... Alle beskeder, al din historik, al din data, som du giver maskinen til. Altså. Ellers så kan den ligesom... Så skal du lidt tættere på. Ja. Så skal du passere den hage over den her bolle. Nu får du dem her i ørerne, og så modfaser en lille smule, så det går, at du ikke kan høre, hvad jeg siger. Okay. Tone, der er? Ja. Ja, okay. So far, so good. Skide godt. Okay. Så nu starter jeg fra maskinen. Mm. Okay? Okay. Okay. Vi starter ikke turen nu, jeg starter bare maskinen. Er du klar? Ja. God tur. Okay. Godt, Christina. Ja. Okay. Ja. Det er sådan, at du oplever, det er, at du har været der. Ja. Okay. Okay. Ja. I don't know, it was like more a feeling than a image, or it was, I can't, like, I don't have a memory.